Natron. En lille detektivopgave. Formålet for forsøget. Vi vil finde ud af, hvilken kemisk reaktion, der forløber, når hævemidlet natron, NaHCO3, opvarmes. Natron anvendes i husholdningen som hævemiddel i en dej. Grunden til, at natron virker som hævemiddel, er, at der under opvarmning af stoffet sker en kemisk reaktion, hvor der afgives gasser. Apparatur. Digel. Digeltrekant, træfod, bundselbrænder, vægt og tændstikker. Kemikalier. Natron. Natriumhydrogenkarbonat, NaHCO3, beskyttelse, briller og kittel. Diglen rengøres først med sæbe, grundigt. Derefter renser vi den med demineraliserende vand. Og sætter den til tørre. Så tænder vi for vores tændstik og bundselbrænderen. Og opvarmer vores digel til den er rødglødende i bunden. Sluk for bundselbrænderen og lad diglen stå til afkøling. Derefter vejer vi den. Fyld diglen en tredjedel med natron og bestem massen af diglen med indhold. Opvarm diglen i cirka 5 minutter. Den skal være rødglødende i bunden. Vi tænder for vores bundselbrænder igen. Når opvarmningen er færdig, skal diglen afkøles, så man vil kunne holde diglen i hånden, før man må veje igen. Vi har fået givet 3 reaktionsskemaer, hvor vi skal finde ud af, hvilken en af dem, der er den korrekte i forhold til den reaktion, der sker, når vi opvarmer natron. Det gør vi ved at lave mængdeberegninger på de forskellige reaktionsskemaer. Først bruger vi vores udregninger, hvor vi kan se her, at massen af natron er 4,44 gram. Det indsætter vi i vores mængdeberegninger på de 3 forskellige reaktioner. Vi ved, at vores eksponentielle værdi på de forskellige reaktioner er det, vi kan se her. På vores første reaktionsskema har vi en masse på 1,6, vores anden reaktionsskema en masse på 2,1, vores tredje reaktion masse på 2,8. Det skal vi have til at passe ind i vores mængdeberegninger. Vi kan med vores resultater fra mængdeberegningen af vores tredje reaktionsskema
konkludere, at denne er den rigtige, da vægten af Na2CO3 er den samme som vores ukendte stof i vores opvarmning af natron. Denne beregning har vi lavet ved at indsætte vores natronvægt i øverste felt, hvorefter vi har fundet vores gram per mol af stof i vores reaktionsskema, og til sidst fundet vores stofmængde ved at dividere de to med hinanden. For at finde mængden af vores ukendte stof, har vi divideret vores masse med 2, da vi kan se, at vi kun har 1 her. Vi kan se, at massen af det ukendte stof i reaktion 3 passede med vores masse af natron, og kunne derfor vide, at det var den rigtige reaktion. Hvilken reaktion er den rigtige? Den rigtige reaktion, der er tættest på, er reaktion 3. Det kan vi begrunde ved den procentvise afvigelse, der er på 2,94%. Spørgsmål 2. Er det eksperimentelle tal så tæt på det teoretiske, at du er sikker i din sag? Cirka, da den procentvise afvigelse, hvor vores resultat er ikke forkert, da vi rammer ret tæt på. Spørgsmål 3. Forklar, hvorfor natron virker som hævemiddel. Gas fylder mere. Det bliver til gas og vandbobler, f.eks. når du bruger det i brød til hævning. 4. Hvis man putter for meget natron i æbleskiverne, kan de komme til at smage soda. Hvordan kan man forklare det? Natron er tilfældigvis, eller er en base. NaHCO3 er en soda. Derfor kan det komme til at smage af det, hvis man putter for meget i. Ekstra spørgsmål til de interesserede. Bagepulver indeholder udover natron også en syre, og hvilken effekt kan den have? Det kan have den effekt, at det kan neutralisere natronen, som er en base, da bagepulveret indeholder syre. Kort sagt, de neutraliserer hinanden.